Stine, hvad laver du der? Godt reddet, Stine. Stine, du er sådan en lille klumpbasse, er du? Ej, ikke i hovedet. Dumse. Hej, Tessa. Stine Marie. Kig. Hvor stor er Stine Marie? Hvor stor er I? Hvor stor er Marie? Så stor! Hvor stor er Stine? Så stor! Dygtig Stine. Stine, er du dygtig? Stine dygtig? Nej. Ikke i dag. Marie dygtig. Dygtig. Jeg kunne sige kuku. Kuku. Bæ. Kuku. Bæ.